Jakob Hindsgavl, du er lige blevet iklædt Dannebrogstrøjen og blevet hyldet på podiet. Hvad tænker man, når man står og bliver hyldet? Det er jo mega fedt. Altså, vi starter jo ret sent her på dagen, så man har gået hele dagen og ikke rigtig vidst, hvad man skulle lave. Og gået og trillet tommelfinger, og så når man endelig når hertil, så er det jo bare steder ned ad startrampen. Og det er noget, man har trænet til lang tid, og så er det jo en kæmpe forløsning, at det lykkes, kan man sige. Så det er jo vanvittigt fedt. Hvor meget betyder sådan en sejr her for dig? Jamen, det betyder rigtig meget. Altså, dansk mesterskab, det er jo det var altid sindssygt fedt at vinde. Jeg vandt også som anden års uge 17 rytter i Herning, tror jeg det var. Enkeltstarten der også. Så at gøre det igen her i uge 19, det er bare endnu større og endnu federe. Så det er vanvittigt fedt. Du vinder jo relativt suverænt med 36 sekunder ned til Benjamin Hertz. Hvordan var følelsen ude på ruten? Jeg vil sige, jeg blev faktisk lidt overrasket derude, for der var lidt mere modvind på vej hjem, end jeg egentlig havde regnet med, at der ville være. Og så havde min træner i øret, ham mistede jeg også halvvejs, telefonen gik ud, jeg ved ikke lige, hvad der skete. Men hjem i modvinden der, så forsøgte jeg bare at holde så meget gang i den, jeg kunne, fordi jeg ved, at man kan tabe rigtig meget i modvinden, hvis man går kold. Så der sad jeg bare virkelig, virkelig og kæmpede for at holde farten op, og det synes jeg egentlig, det lykkedes meget godt, og havde en god rytme derude, så det fungerede fint. En af de andre store favoritter, Mathias Skjelmose, var ikke med i dag. Vurderer du, at det havde nogen betydning for, at du kunne tage medaljen, guldmedaljen? Nej, altså havde han været her eller ej. Jeg kører mit eget løb, tænker ikke så meget over det, så det er sådan der. Og så et lille blik mod lørdag, hvor linjeløbet venter. Hvad forventer du dig af det? Jeg forventer, at det bliver et hårdt løb. Det er rimelig fladt, og det kommer ikke til at blæse så meget, så folk kommer nok til at være afsted tidligt, prøve at skabe deres egen chance derude, og så jeg tror, det bliver kørt cykel fra starten af, så vi skal bare være med, når det går løs. Din egen rolle, hvordan bliver den? Vi har mange stærke rytter på holdet, men umiddelbart så tror jeg nok, at jeg er vores stærkeste kort, om det så bliver en spurt, eller om der skal køres udefra, eller hvordan det nu udvikler sig, så det bliver spændende. Held og lykke med det.